hver dag hører man forskellige sætninger. Det sker med mig. Sætninger, man fortryder, det er det også. Så du løj om din frankfurter for mig? Ja, du må gerne tage det til dig, hvis du er interesseret. Jeg sidder også klar med kniv og gafler her. Der var faktisk en grund til, at jeg tog en skarp kniv. Jens har en stor frankfurter, forstår du? Ja, kan du ikke lige vente? Nå, du er ved at gøre kondomen klar, hva'? Ej, hvad? Dobbeltklæbende tape er faktisk klæbende på begge sider. Når man nu snakker om vold, har du tænkt dig at bruge tape til vores seksuelle affære? Ja. Du er sgu da syg i hovedet, Jens. Altså, ikke fordi jeg er... Lad da være med at dømme mit handicap. Det kommer til at gå værst ud over dig, når tapen rammer dig. Du bliver nødt til at gøre noget ved dine lystige evner. Lystige Jens. Min evne til at observere nye ting i verden. Jamen det er også fint. Jeg glæder mig til at se dit ansigtsudtryk, når du observerer de manglende år, når tapen tages i brug. Jamen Jens, det er jo ret logisk. Ja, tak til den her, der ligner min far, hvis han var skaldet og havde en blå hat på. Jeg er fandme blå i dag. En oplevelse for hele familien. Stop dig selv, Jens. Man må ikke voldtage børn med tape. Jeg ved ikke, hvor interesseret 17-årig Susie er. Jeg tror faktisk godt, Susie kunne bruge noget af det tape. Hun er fandme gået hen og lignet en mand efterhånden. Men mindre selvfølgelig Susie er en brony. Nå, så du måske gerne have, hun rider på dig, hva'? Du vil måske ikke ride på mig, eller hvad? Altså, hvad fanden er der også at ride på? Hey, jeg vil også gerne have den. Jeg tror, jeg lader ud med Jørgen, Jens kommer for godt i gang med sit tape. I like you. I like sex. It's nice. I det mindste har jeg fået fisse. Er det mindste, jeg har her fisse? Ej, den er fucking, this is crap, Christian. Tør igen. Er det mindste, jeg har her fisse i 3 år? Og det er blod, og... Det mindste, jeg har her fisse. Og jeg har fisse. Hvor er du, hein? Fisse. Oh, I think I... Fisse!